under lyshagen. Lumos! Goddag her. Goddag. Hvad skulle det være? Bare en skotsk whisky. Selvfølgelig. Så gerne. Tak. Harry Potter. Det er okay. Umbagio Maxima! P. Draco M. Harry. Draco. Potter. Malfoy. Stop det nonsens! Du har rigtig fået din egen far. Hvad kommer det dig ved, Draco? Er det på grund af dine moderblodspenge? Skal ikke omtale mudderblod. Slap af, drenge. Jeg giver en omgang. Lad os kaste sværene. Kom ud af min butik, Malfoy. Eller jeg kaster en besværgelse på dig, du aldrig glemmer. Expelliarmus! Voldemort, tag en stav. Voldemort! Avada! Kedavra! Draco. Hvis du har noget som helst godt i dig, så find Ron og Hermione. Og sig til dem, at... Godt klaret, Voldemort. Lad os trække os tilbage til den forbudte skov.